Der var så dejligt ude på landet, og her lå en gammel herregård med dybe kanaler rundt om. En and lå på sin rede. Hun skulle ruge sine små ællinger ud, men nu var hun næsten træt af det, fordi det varede så længe. Endelig knadede det ene æg efter det andet. Pip pip, sagde det. Rap rap, sagde moren. Nå, hvordan går det? Sagde en gammel and, som var kommet for at gøre visit. Det var så længe med det sidste æg, sagde moren. Men endelig revnede det store æg. Pip pip, sagde ungen og væltede ud. Han var stor og styg. Det er da en forfærdelig stor ælling, sagde anden. Ingen af de andre ser sådan ud. Hvorfor kom jeg til verden? Jeg burde ikke være født. Jeg er altid træt. Bliver træt, når det sker for meget i mit liv. Hvis jeg ikke gør det samme som de andre, længes jeg efter at være som dem. Jeg ved ikke, hvordan min fremtid bliver. Det gør mig ked af det. Du bliver pludselig ked af det, uden grund. Du vil være alene. Under dynen er det bedste sted at være. Men dagene går, og du føler dig mere og mere ensom. Du er træt, men alligevel ligger du søvnløs om natten. De næste dage er du fuldstændig udkørt. Jeg hører stemmer. Stemmerne fortæller mig, at jeg er god nok. De råber af mig. Hvorfor er du her? Hvad lever du for? De beder mig om at slå mig ihjel. De beder mig om at forsvinde. Jo mere jeg prøver på at stoppe alle de negative følelser, jo stærkere bliver de for mig. Alting er enten sort eller hvidt. Der er ikke noget gråt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal føle nu. Jeg kalder dig alt muligt bare for at sikre mig, at du stadig er her. For at sikre mig, at du stadig kan lide mig. Frygter du fred på mig? Ællingerne skulle senere præsenteres inde i andegården. Husk nu at neje med halsen for den gamle and derhenne. Hun er af spansk blod, så hun har en rød klud om benet, sagde moren. Det er kønne børn, moder har, sagde den gamle and. Alle sammen kønne på nær den ene. Den er ikke lykkes. Jeg ville ønske, hun kunne gøre den om igen. Og den stakkels ælling, som så så fælt ud, blev bidt, puffet og gjort nar af. Og det både ænderne og hønsene. Han blev jaget om alle sammen. Selv hans søskende var onde imod ham. De sagde altid, bare katten ville tage dig af dit fæle spektakel. Og moren sagde, gid du var langt borte. Ænderne bed ham, og hønsene hakkede ham. Din fede sæk. Du er fandme grim. Bumsefjæs. Din smatso. Du lugter. Din ælling. Du ligner noget, en ko har skidt ud. Du er så gråt, folk går udenom dig. Til sidst løb og fløj ællingen sin vej hen over hegnet. De små fugle i buskene for for skræk i vejret. Det er fordi jeg er så styg, tænkte ællingen og løb videre. Den kom ud til en stor mose, hvor der gik nogle jæger med deres jagthunde. Ællingen blev så forskrækket og prøvede at dreje hovedet ind under vingen. I det samme stod en frygtelig stor hund tæt ved den. Tungen hang ham ud af halsen, og øjnene skinnede fælt. Han viste de skarpe tænder, og plask, plask, så gik han igen, uden at tage ællingen. Gudskelov, sukkede ællingen. Jeg er så styg, at selv hunden ikke gider bide mig. Hun er så dygtig. Jeg dur ikke til noget. Hun er så smuk. Jeg er så grim. Hun har venner. Jeg er så ensom og alene. Jeg dur ikke til noget. Gid jeg var ligesom dem. All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces, bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. Then I find it kinda funny, I find it kinda sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it
it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world. Mad world. Children waiting for the day they feel good. Happy birthday, happy birthday. And to feel the way that every child should sit and listen, sit and listen. Went to school and I was very nervous. No one knew me, no one knew me. Hello teacher, tell me what's my lesson. Look right through me, look right through me. And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world. Mad world. Enlarging your world. Mad world. Hvad nu hvis hun ikke er dum? Hvad nu hvis hun egentlig er sød? Hvad nu, hvis hun ikke behøver at være alene? Hvad nu, hvis hun faktisk er god til noget? Hvad nu, hvis jeg bare er anderledes? Og hvad nu, hvis det er okay at være anderledes? Det var blevet dejligt forår. Elling fik øje på nogle prægtige hvide svaner. Den blev betaget af dem. Jeg vil flyve hen til dem, og de vil hugge mig ihjel, fordi jeg er så styg. Men det er bedre at dræbes af dem, end at nappes af ænderne, hugges af hønsene, sparkes af pigen og lide ondt om vinteren. Den bøjede hovedet og svømmede hen mod den, mens den ventede døden. Men hvad så den i det klare vand? Den så sit eget spejlbillede, men den var ikke længere en kluntet, sortgrå fugl, styg og fæl. Den var selv en svane. Det gør ikke noget at være født i Annegården, når man har ligget i et svaneæg. En ælling, en ælling, en ælling med en vinge. En ælling, en ælling, en ælling med 2 vinger. En ælling, en ælling, en ælling med en fod. En ælling.